når nogen spørger mig, om jeg har været på færgen, og siger, nej, det har jeg ikke, men jeg har det, som om jeg har, når jeg kigger på de her billeder. Altså, der er skrevet i invitationen, at et stykke af færgen, der kommer til Valby, så er det ikke helt løgn, fordi jeg har det, som om, at så er man der næsten. Her ser vi et billede, som er malet fra Svinø på Færøerne, og det, jeg synes er spændende ved det her billede, det er egentlig kompositionen. Det er derfor, jeg har valgt det her billede, at male det her billede. Det vi kan se, det er det, at der går en meget kraftig linje herinde i billedet, og så ser vi igen en, der går den vej ind, og så ser vi igen nu, der går den vej ind, det her. Og så har vi vejen, der går modsat. Altså, vi har vejen, der går ind der til at modvirke det. Og det hele det mødes så herover i kirken og i de huse her. Og det jeg maler, altså, det her billede her, det synes jeg også har vist sig nogle andre ting. Det er, altså, kompositionen af de linjer, jeg nævnte der før. Men så har jeg også dybdeperspektivet, som jeg synes står stærkt i det her billede. Det er, for det første er det, at her har vi de kraftige, saftige farver, og det så forsvinder det ind i billedet for ende i de helt diffuse farver her. Og en anden ting, der også gør dybt i billedet, det er overgangene, altså hvor jeg har de svage eller de diffuse overgange heroppe. Og så herhen kan man ikke se husene, man kan ikke skille dem, at de er blandet sammen. Det vil også sige, at det er på afstand, og så bliver det mere og mere tydeligt, jo nærmere man kommer. Ja, her ser vi et billede fra Svínoy. Svínoy, det er en lille bygd, der ligger på Østerøy, lidt nord for broen og fra Østerøy til Strømø. Og det, der er specielt ved det her, det er, at der er sådan et plateau, der kører hele vejen langs, vestsiden af Østerøy, hele vejen næsten til Eje. Og jeg synes, det er spændende at se husene, hvordan de kigger op over den her linje her. Det er det, der er interessant, altså de stærke farver her. Og så har jeg valgt at lave en meget stærk komposition ved, at vejen den fører ind i billedet her og rammer ind i centrum af billedet, lidt til højre for midten. Og så går den lidt igen i fjeldrækken herover. Og så har jeg også valgt, at vejen den har næsten samme farve som luften. Det synes jeg også virker spændende, at den er bare lidt mørkere, men den repræsenterer på en måde luften ned i naturen. Og her har jeg igen lavet luftperspektiv, det vil sige, at farverne er meget kraftige i forgrunden, for at gå hen og blive næsten over i den samme farve som luften, det der er længst væk. Og det, som jeg synes også giver billedets styrke, det er, at du har de meget kraftige linjer her, og så får de modvægt af de tage, der er altså hele vejen gennem billedet her. Og så har vi stopklodsen her, hvor den står op mod den hvide op mod det mørke der. Det synes jeg også er spændende. Og så et andet også, det er det, at hvor jeg lægger vægten af billedet. Den vælger som regel at lægge et eller andet sted herovre. Og her er det der røde hus, der understreger det. Hvor det giver kontrast til, altså holder sammen på hele billedet. Ja, ved det her billede, der kan jeg beskrive processen, hvordan jeg arbejder. Billederne bliver malet med spartel. Det vil sige, at jeg bruger slet ikke pensel. Når jeg maler sådan et billede der, så grunder jeg først hele lærredet med en farve. Og den kan man se skinner igennem nogle steder, hvor den ikke simpelthen ikke er dækket. Så det er godt at have en mørk farve, for så får man mere liv i farverne, synes jeg. Og jeg bruger spartel også, fordi jeg synes selv, at det giver meget mere liv i billedet og i overfladen.
Og når jeg, egentlig så tænker jeg mig ikke om det, når jeg gør det. Jeg gør det helt per intuition. Jeg maler det meget hurtigt, og altså jeg tænker ikke over, at det er helt tilfældigt, hvordan for eksempel det hvide her skinner igennem det mørke her og sådan noget der. Men så er det på den måde, at man bevarer det, som virker, og det, som ikke virker, det maler man bare videre på. Og jeg aner ikke selv, hvordan... eller jeg kan ikke styre de her strøg helt præcis. Altså jeg laver bare cirka, og så er jeg heldig, at jeg får det rigtigt frem. Det ligger bare i hånden, uden at jeg kan forklare, hvordan man gør. Og man kan se, jeg synes selv, man kan meget tydeligt se det her, hvordan jeg bare laver et mønster. Og så læser folk, der kigger på billedet, de læser som sten, fordi de ved, at det skal være sten her. Og der synes jeg, det er meget sjovt at fortælle også, at folk, der har mine billeder hængende på deres væg derhjemme, de kommer ofte hen til mig og siger, at vores billede derhjemme, det er meget mere naturalistisk, eller meget mere præcis malet, end de her, som vi kan se her. Men der kan jeg fortælle folk, at det egentlig jeg vender det lidt anderledes. At folk, det lærer at kigge på mine billeder. Jo længere tid du kigger på billedet, jo mere afdækker, jo mere bliver det, det som du selv vil have, at billedet skal være. Men den der billede ind i hovedet, og jeg giver bare en vejledning til, hvordan du skal fortolke billedet. Og så en anden ting ved det her billede, det er malet ude. Og hvis man kigger nøje på billedet, så kan man se, at det egentlig har regnet lidt, mens jeg har malet det. For hvis man kigger her, så kan man se en lille smule affarvning her. Og det er simpelthen fordi, det har været pladsvort, og vandet har løbet ned af det. Og så har det trukket lidt farve med. Men det synes jeg ikke gør noget. Det fortæller historien om, at jeg har malet ude.